Mit navn er Heine, er en mega svedig flager, og lytter til Rihanna og Snoop på en lille smule til slager. Jeg var den, der har næst mest fyrværkeri sidst nytår. Jeg blev kun overgået med 12 kasser hækkeøl og Rasmus Nygaard. Ja, den anden dag lå vi AssJack's med lussing. Det var mig, der gik ud over, det var mig, der lagde fuldstændig. Sådan er det altid, når min mor er til gymnastik. Så er tomatvej 40, bare den sygeste kvind. Så lå vi AssJack's med ribbe køleskab. Specielt kåre i syren, eller bare aldrig ikke af. For eksempel er toastbrød med en halv bak løbstræk op. Og så bagefter AssJack's med Assosuto Stoto. Og den vil gå på YouTube og på MTV. Det vil sige AssJack's fra New York og helt ned til Mostak. Så kender vi Max, så giver jeg mig selv en ny BMX og min far en ny Hexax. Yeah, for real. What's up? AssJack's, og det går i egne bitans. DJ MC. AssJack's, og det går i egne bitans. Mit navn er K, så er jeg da en badass, så kom. Det var mig, der fandt på at vende jackass op. Det blev til AssJack's, som alle synes var rimelig svedig. Camilla Vejgaard Niels, så synes det er overdrømmen kid. Vi lavede en AssJack's for nylig, som var ordentlig syg. Det var der, hvor Pip hans kørte rundt på BMX'en i by. Så kom Heine og mig med en helt bak pomfrit, og det var mega svedig. Vi ved, han elsker pomfrit. Så han begyndte at spise, og vi begyndte at fnise. Og pludselig smagte det pis, og vi stod bare og siger yes. Og det går op for ham, at det er pomfritter med pis. Og det han er opdagen, han bruger så meget salat, my ass. Og den går, woo, woo, K.A. we make you, woo, woo, Heine we make you, woo, woo, Pip Hans we make you, woo. What's going on? B.I.T. Woo, AssJack's, det er K.A. Heine, Pip Hans. Rap, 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 rap. Funky stuff. AssJack's, det går i egne AssJack's. Mamma say, mamma say, mamma say. Mit navn er Pip Hans, hører Nissum største pimp. Over for mig, Rasmus Nygaard, bare en kæmpe wimp. Jeg kører den hårde stil, selvom jeg ikke har bil. Og hvis du tager en bil, er min BMX foran med 100 mil. Jeg laver AssJack's, fordi det er ordentligt syg. AssJack's, vi fylder dig med gangsterbly. Sammen med K.E. og Heine tjekker de lokale guns. Wow. Og hænger ud og filmer en masse fede stunts. For eksempel nede Heine Simons vasketøjskælder. Der lavede vi AssJack's med fjæs fulde vasketøjsklemmer. Og det var ordentligt syg, selvom det gjorde mega nat. Og så en AssJack's med, yeah, med at knæppe sin anden ordning. Yeah. Og det siger kikker, det kikker, det kikker, det kikker, ting. Når vi sælger AssJack's for en masse bing, så bliver det mega, det mega, det mega, det bling, bling. Med guldbord til egne kaniner, som er ordentligt søde, når de ligner, de griner. Respekt til min mor. Pip Hans. Når Nissel svar på Snoop. 76, 2. What you got? Don't get me running, buddy. Don't get me running, buddy. Don't get me running, buddy. Yeah, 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 yeah. Når jeg siger ass, så siger I jack. Ass, jack, ass, jack. Når jeg siger ass, så siger I jack. Ass, jack, ass, jack. Når jeg siger ass, så siger I jack. Ass, jack, ass, jack. Når jeg siger ass, så siger I jack. Ass, jack. Open the thing, gonna get me riding dirty. Gonna get me riding dirty. Gonna get me riding dirty.